Jamen, så vil vi gerne fortælle om den gang, hvor Anton han lå inde i min mave sammen med Elise. For det var nemlig sådan, at dengang jeg var gravid, så sagde lægerne til mig, at Anton han ikke ville overleve. Da jeg blev scannet, så kunne de se, at han havde sådan noget væske omkring hele kroppen, og det kunne man ikke overleve, sagde de. Og så blev vi faktisk sendt hjem på juleferie. Og det vi så gjorde, det var, at vi bad til Gud rigtig meget. Og vi fik hjælp fra mange fra kirken også, der bad til Gud, om at de måtte røre ved Anton, og at han måtte blive helbredt. Og jeg synes, at Gud han sagde til mig, at alt nok skulle blive godt, og at jeg ville få en sund og rask dreng ud af det. Og så synes jeg, han sagde, at jeg skulle kalde min dreng for Emmanuel. Så derfor, dengang Anton han kom til verden, så kom du til at hedde Anton Emmanuel Jul. Ja. Og Emmanuel, Gud er med os. Det er noget, som vi har holdt fast i gennem hele Antons liv. Fordi vi møder ind imellem modgang, og noget, som vi ikke lige ved, hvordan vi skal takle. Og hver gang holder vi fast i, at Gud han er med i Antons liv. Og det har virkelig været sådan, at Gud han har banet vejen og åbnet lukkede døre hele vejen igennem Antons liv. Og det tror vi på, at det bliver han ved med at gøre. Er du glad? Ja.